Så er vi altså kommet ud i Ballerup Super Arena, og det er egentlig fordi, at vi skal ud og hjælpe Pure Power lidt med at stå med en båd for det her Blowout, tror jeg det hedder, i Ballerup Super Arena. Så der er en masse cykler, og cykling, det er jo aktivt, så selvfølgelig er Pure Power der, så Blowout Run. Nej, det siger Blowout Bike. Bike Blowout, det er sådan noget. Så nu hopper vi derind og ser, hvad det er for en størrelse. Så er vi altså kommet ind. Der er ikke noget spændende lige her, så vi venter lige til, vi kommer ned til arenaen. Der er de simpelthen over. Skal du ikke have sådan en cykel der, Skand? Var det ikke noget? Den der derovre? Lige noget for dig, ja? Så du skal på arbejde. Der har vi også Tobias, dagens mand i Skysovs. Der er lidt carbo race. Der står alle de fine carbo race farver simpelthen. Det der, det må være, det er Christines yndlings hindbær. Det der, det er min med blåbær. Det er meget sjovt. Nu kan vi se, hvad vi lige skal lave. Vi skal jo stå og sælge lidt og hjælpe kunder og svare på spørgsmål og sådan noget. Så, nu ser jeg, der er i hvert fald stillet meget flot op. Det var lidt pænere at stille op, end det, jeg fik lavet ude i hvad det der social run. Det er, prøv at se her. Lidt mere, ikke så vinbo mere. Nej, præcis. Det bliver lidt lettere at købe. Det var dagens første salg. Det er vores kasse, der står her. Og jeg har lige solgt 3 kilo carbo race til nogen, der både lader lidt spænding og sådan lidt, så det er jo sådan set reddet væk herude. Hvis vi kigger på barne, der er tilbage, det er altså det eneste, der er tilbage, og det har kun været i gang i går, så, og her igen carbo race, alt magnesium er røget væk, og carbo race pulveret er jo også forsvundet forholdsvis hurtigt. Så i næste år, som vi siger, så bliver de sgu nødt til at lege en lastbil og køre herover, simpelthen sådan, så at man ikke rører ud af stok. Man kan sige, fordelen ved også, at man er her, det er jo, at der er gratis smagsprøver. Og det indebærer jo også mig, så jeg kan da bare gå og suge lidt carbo race, som jeg vil. Det er simpelthen lækkert, og specielt når det lige er lidt koldt. Det når det jo aldrig rigtig helt at være, når Kirstine og jeg vi drikker det, fordi det er bare vand for vandhængen. Men her der ryger det altså lige ned på et køleelement, så det er jo iskoldt. Kirstine, hun er allerede i godt gang, kan man se, med opfyldning. Nu ser du sød ud, skat. Så er de første 10 poser Carbo Race altså solgt, og nu er der officielt ikke mere hindbær tilbage eller blåbær. Der er blevet rippet ud, og I kan se her, der står folk simpelthen rundt om smagsprøverne, som er lige den, og der kommer Tobias, som jo er medejer af Pure Power. Så ser man op der, at vi skal over filmen. Går det godt her? Jeg har solgt det hele. Det hele, det er solgt, så næste år så må jeg altså lige tage en varevogn over. Det er også have et lager derhjemme i stedet for. Jamen, vi kan godt have det på Camilla Nielsens vej. Vi har en stor kælder. Der er 7.000 bar. Ja, 7.000 bar. Bare send det derhjemme. Ej, det vil slet ikke være til os. Jeg ved ikke, om vi kunne have 7.000 bar overhovedet dernede. Men som I kan se, så er Pure Powers standen. Derhen, der har vi jo også Carbo Racing. Der er rigtig mange mennesker, og det er super sjovt at snakke med folk og høre, hvad deres historie er, hvad de skal bruge det til, hvordan de træner, og det er super sjovt, og vi skal prøve at kigge lidt rundt her. Det er jo arenaen, hvor man kan cykle rundt om hele vejen rundt. Og der har man jo også muligheden for, det tror jeg var i går sådan set, at man kunne... Nej, det kan man sgu stadig, du ser. Der kommer der en kørende. Man kan få lov til at prøve tingene herinde. Og her der har vi så en el-scooter, der kommer. Ej, det må jeg prøve. Jeg må lige have en runde. Ej, det må jeg. Det må jeg sgu lige have. Så må vi få Kirstine til at filme. Vi har fået, frie tøjler, så nu går vi lige rundt og kigger. Der er både Oakley og alle mulige cykelmærker og sådan noget. Og jeg tror også, at
at lige herovre, der kan man faktisk prøve cykler, og det tænker jeg faktisk, at jeg skal. Så nu går vi lige og kigger, og hvis jeg skal prøve noget, så tjekker vi selvfølgelig lige ind. Det er meget rart, at man bare kan spise alt det, man vil, når man er herude med Pure Power. Det er også meget tøj, altså. Nu må vi se, hvad Kirstine finder. Hold kæft, man, jeg ligner en triatlet nu. Så er vi tilbage igen. Jeg har ikke lige fået prøvet cyklerne derovre nu. Jeg ved ikke lige, hvor man leger dem. Men der er vildt mange, der kører rundt på dem, så det tænker jeg lige, at jeg skal finde ud af på et eller andet tidspunkt. Men nu er der, som sagt, lidt mennesker her, så nu lægger jeg lige telefonen væk og hjælper, så jeg kan få solgt lidt, og så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde den cykel der bag. Det kunne være meget sjovt, faktisk. Der var lige boden bag os, som har en popcornstand, så der vil jeg lige hoppe over og se, om jeg kan få et rør af dem. Det vil jeg slet ikke have noget imod, vil jeg sige. Så nu ser vi, om jeg kan snuse mig til en pose popcorn. Der var simpelthen en dobbelt op. Det var både slushies og popcorn. Og nu er vi kommet tilbage, så ser vi, hvad Kristine skal til. Skal du have en popcorn til? Jeg er også et lille barn, sådan helt. Og så lige om lidt, lige inden vi går, så skal vi lige overfløde lige at cykle. Det er et must. Det har jeg sagt. Det var måske lidt dumt, jeg købte min popcorn og min slushies, der står hernede, fordi nu har vi altså fået salat af Pure Power, så vi har pause, og vi kan sidde og se lige ned på deres stand, som er dernede. Så popcornet, det må blive efter. Og så har vi en times tid mere, og så smutter vi hjem af. Jeg endte jo med at købe Kirstine et par Oakley briller. Simpelthen fordi, du kan ikke afsløre for andre, der ikke ved det. Nej, men det er jo ikke. Nej, det er jo lige meget. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har købt hende et par briller i hvert fald. Det var den sidste del af hendes julegave. Så nu er der ikke flere. Det var også dejligt. Så er det ligesom ordentligt. Og nu vil vi spise, og så det sidste, jeg mangler, skal herinde, det er egentlig bare at køre en tur rundt i banen, som I kan se, de her de gør. Det ser jo mega sjovt ud. Man bare tager en cykel og cykle rundt. Så fandt vi ud af, hvordan vi låner cykler, eller i hvert fald prøver dem. Det er jo Kanyon Bull, og det er ham, der cykler lige der. Den cykel, den skal jeg låne, når han kommer ind med. Tænker, hvis jeg købte den måske. Hvem ved? Så har vi den, jeg skal cykle på. Det er sådan lidt sjovt at cykle herinde, fordi der er sådan en underlig følelse med... altså, fordi det er jo ikke vej, så man kan godt mærke, at banen den er sådan lidt klistret af en eller anden art. Men det går faktisk rimelig hurtigt. Og kæft, hvor den også ligger. Men det er en farlig hobby, ikke? Altså, den cykel, jeg kører på lige nu, den koster 58.000. Så der er lige nogle lommepenge, der skal bruges, hvis jeg skal have mig en ny cykel. Så det kan godt være, at det ikke lige bliver lige forløb. Altså, det tror jeg er det eneste, der sådan holder mig. Prøv lige at høre den. Er det frækt eller hvad? Der står Kirstine inde. Ej, skal vi lige passe på det, ikke? Det er sindssygt lækkert. Prøv lige at høre den. Ja, altså det er jo, altså at cykle er jo fedt. Det er bare sindssygt dyrt. Altså det er jo voldsomt. Men nu hygger jeg mig lige hen. Tager lige en rundt mere. Det gør du bare. Der kommer en hurtig cykler. Så gik Tobias og Jesper, så Kirstine og jeg, vi er simpelthen in charge for Bixen, så der er ikke nogen kunder, men det kommer der lige om lidt, de kommer sådan i bølger, og der har været sindssygt mange, altså vi har ikke mere blåbær og hindbær og herovre på se. Der er også ved at være, altså det er det eneste citrus, der er tilbage, så er der lige lidt orange, og ellers så ingen magnesiumpiller, en lille smule gels, drikkedunken er også rød lidt, og så alle bar herovre, det er jo... Nærmest det eneste, vi er tilbage af 20's, og barnet de er her. Det er dem der. Fire kasser. Så er vi færdige, og vi har lige taget et lille glas hydrotaps med på vejen. Nu skal vi hjem,
og Kirstine, hun skal cykle i... Hvor lang tid er det, du skal cykle, skal? 2 timer. Ja, hun skal cykle 2 timer. Jeg har 21 km, jeg skal løbe, så det er jo selvfølgelig så en træningsstart. Det her det er jo lidt en anderledes video, kan man sige. Det var mere en vlog, hvis det skal have et navn. Men nu skal vi gå 1,4 km op til stationen. Toget hjem til Peter Bangs Vej, og så er vi hjemme lige om en time. Så tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi. Ja, vi ses jo sådan set i dag til en træningsdagbog. Hej, kan du vinke?